Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Bestil.
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. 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 Øj. Øj. Øj.
Øj. Næse. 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 Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Ører. Ører. Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf.
brød, brød, slik, slik, kylling, kylling, æg, æg, fisk, fisk, marmelade, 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 kartoffel, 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 ris, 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 sukker, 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 vand, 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 mælk, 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 åben, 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 tæt, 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 komme, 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 marmelade, marmelade, kartoffel, kartoffel, ris, ris, sukker, sukker, vand, vand, mælk, mælk, åben, åben, tæt, tæt, komme, komme, gå, gå, se, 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 holde øje,
Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Terninger.
Koge. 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 Bage. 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 Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Skære. Skære. Skære.
Skære. Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Via. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde.
Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. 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 Hvornår?
Hvornår? Hvornår? Hvornår? Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hid. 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 Warm. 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 Sød. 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 Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Tør.
Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Færdig. Færdig. Færdig.
Færdig. Rik. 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 Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Ung. Ung. Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Elefant. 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 Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. Sort.
blå, blå, dyr, dyr, elefant, elefant. Slange, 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 bryst, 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 bryst. Skulder, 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 tommelfinger, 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 tommelfinger. To, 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 ten, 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 ten. Mail, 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 knæ, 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 knæ. Tilbage, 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 albu, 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 albu. Slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger. To, to, ten, ten, mave, mave, knæ, knæ. Tilbage, tilbage, albue, albue, læge, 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 læge. Arme,
arme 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 Tandlæge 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 Lærer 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 Politimand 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 Brandmand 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 familie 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 for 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 mor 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 forældre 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 Læge. Læge. Amme. Amme. Tandlæge. Tandlæge. Lærer. Lærer. Politimand Politimand Brandmand Brandmand Familie Familie For For mor mor forældre forældre farfar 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 bedstemor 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 datter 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 søn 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 tante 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 tante
Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. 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 Penalhus. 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 Notesbog. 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 Sax. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. Svinekød. Svinekød.
Svinekød. Grøntsag. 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 Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler.
jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 fodbold, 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 undersøgelse, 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 ankomme, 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 afslut, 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 punkt, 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 underviser, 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 lærer, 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 skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, fodbold, undersøgelse, undersøgelse, ankomme, ankomme, afslut, afslut, punkt, punkt, underviser, underviser, lærer, lærer, spørg, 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 svar,
Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. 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 Lagermad. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Spise.
Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Bro. Bro. Laver mad. Laver mad. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. Tage. Tage.
tage pause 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 låne låne sælge sælge god fornøjelse god fornøjelse mailing mailing inviter inviter finde finde trække trække skubbe skubbe tage tage pause pause tur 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 følge efter følge efter følge efter følge efter råbe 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 føle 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 undskyldning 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 håber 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 bekymrer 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 kærlighed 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 had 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 smil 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 tur tur følge efter følge efter råbe råbe føle føle undskyldning undskyldning
Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk.
Pluk. Pluk. Pluk. Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sinde. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Følelse.
vred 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 trist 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 trist. Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Dyrke. Dyrke. Brug. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. Dyrt. Dyrt.
dyrt, billig, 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 overskyet, overskyet. Sur, sur, saltet, saltet, alene, alene, smuk, smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig, billig, fraværende, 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 til stede, til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Vund. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund.
sy lige lige sikker sikker tørstig tørstig tyk tyk tynd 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 svag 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 stærk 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 begge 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 et kors et kors et kors et kors rundt om rundt om rundt om rundt om baglæns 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 bag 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 måske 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 aldrig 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 svag svag stærk stærk begge begge et kors et kors rundt om rundt om baglæns baglæns bag bag måske måske aldrig aldrig